Ja, goddag og velkommen til Knaldhytten. Vi har været lidt fulde her på det seneste, men det er over nu. Ja, det vil vi gerne undskylde lidt for. Bare en lille smule. Sådan bare... Sådan en smule. Og ja. Vi var fulde. Det er vi kede af. Så nu holder vi os Det er utroligt så hurtigt, vi blev ædru. Vi har samme tøj på. Ja. Ja, vi er pisse ulækkere. Vi sidder i det samme tøj hele året rundt. Så. Det var også første ædru video. Ja. Ej, jeg ved ikke. Var vi ikke ædru i sidste video? Nej. Der var noget om Paul Rickard. Det må jeg undskylde. Hver gang jeg ser Paul Rickard, og jeg er fuld, så bliver jeg simpelthen så liderlig. Og det undskylder jeg for mange gange. Ja, der skal jo være en grund til, at vi hedder Knaldhytten. Vi skal fejre, at vi er ædru for første gang i 2 videoer. Det er vores tredje, at vi er ædru. Det skal vi fejre med et shot. Så dameshot. Hvad var det så? Skål alle sammen. Pis. Bøv er det noget, der giver hår på brysterne. Jeg har drukket en hel flaske, den der. Jeg har ikke fået nogen hår på brystet endnu. Så har du ikke drukket nok? Og der er ikke til. Hvis nu skal ikke blive for fuld. Hold kæft. Husk, I må aldrig drikke alkohol for en baby. Især ikke, hvis der er en armende mor i nærheden. Hvor ved du det fra? Jeg prøver at drikke fra en baby. Okay. Hvor stærk var den lige, den jeg drak? Jeg er ikke helt sikker. Sorry. Nej, jeg tager jeg drikker ikke. Normalt. Men så er jeg pinlig ædru hver dag. Bortset fra på tirsdagen. Den skal fejres. Men det er bare fordi det er tirsdag. Ja, fordi det er lille onsdag, så... Og så onsdag, der fejrer vi, at vi har onsdag. Og så drikker vi også lidt der. Og torsdag fejrer vi, at vi har lille fredag. Nej, torsdag fejrer vi, at vi lige har haft onsdag. Og fredag? Ja, der går alle i byen, så går vi også i byen. Klart. Og lørdag, der er de fleste i byen her. Og så fester vi hele søndagen med. Og så mandag, der tager vi på arbejde. Og det skal fejres. Med 5 eller 6 shots. Cirka. Tøsedreng. Kan ikke 20 sådan. Tøsedreng. Sådan cirka et par tusind shots om ugen, det er sådan cirka standard. Nu overdriver du lige.
1500 højst. Den kedelige ædru. Sluk for det lort!